En LTG er et topmoderne og højteknologisk gå- og løbebånd, der har den egenskab, at man kan gangtræne eller løbetræne i nøjagtig den specifikke vægtløse tilstand, som man har behov for. Det vægtaflastende genoptræningssystem fungerer på den måde, at man får et par neoprenbukser på, som lynes på en lufttestpose, der ligger udenom selve gåbåndet. Via et computersystem vil posen blive løftet og hjælpe dig, så du kan gå uden at miste balancen. Alle kan bruge og få stor gavn af at træne i en LTG. Lige fra kørestolsbrugeren med nedsat kraft i højre ben og arm, til gigtpatienten med smerter i ledene eller den nyopererede sportsmand. Genoptræning i vægtaflastende LTG er en sikker og super effektiv måde at blive bedre til at gå eller løbe igen.